YouTube, det er Lakse. Har du lyst til at tegne med mig live? Det er det, vi skal lave i dag. Jeg har tænkt mig at ringe til en hel masse fans på Google Meet, og så skal de tegne med mig, og måske skal de også bestemme, hvad jeg skal tegne. Lad os komme i gang. Jeg har papir klar, jeg har blyant og tegnegrej. Hov, forresten, har du fuldstændig glemt, hvad dag det er i dag? Det er jo fredag, fordi at jeg er begyndt at dele mine videoer om fredagen, i stedet for om søndagen. Så hvis du ser den her video på en fredag og tænker, gud, det var da underligt, det ikke var søndag, så er det bare derfor. Nej, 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 den første kommer. Nu siger vi hej. Hej. Hej Vanessa, har du det godt? Ja. Ej, nu kommer der en mere, han hedder Isak. Ham siger vi også lige hej til. Hej, jeg var bare lige ude og gå en tur. Der går mange ind nu. Hvis I nu alle sammen tænker på et dyr, og så tæller jeg ned til tre, så siger I det, og så ser vi, om vi kan tegne en blanding af de tre dyr. 3, 2, 1. Marsvin. Og hvad sagde du, Vanessa? Jeg sagde marsvin. Og hvad sagde Victoria? Jeg sagde en ule. Det vi gør, det er, at vi alle sammen prøver at tegne en blanding af en ule og et marsvin. Det skal ikke være helt vildt nemt, så vi sætter lige tid på. Jeg tror, vi tæller 4 minutter til at tegne. 3, 2, 1. Værsgo. Okay, der er vi er i gang. Tiden er i gang. Man kan ikke tegne en perfekt tegning på 4 minutter. Jeg ved for eksempel overhovedet ikke, hvad jeg tegner lige nu. Jeg har sådan noget agtigt pels rundt om, og så... Det er rigtigt, de har lidt sådan en krave af fjer, ikke? Der er altså gået over halvdelen af tiden nu. Der er 2 sekunder, 3 sekunder, 3. Det er jo tiden. Jeg har fået, det her, det er den alarm, jeg vågner til om morgenen. Det her, det er min tegning. Jeg har prøvet at tegne en blanding af en ule og et marsvin. Men det er altså et blåt marsvin, jeg har lavet, fordi jeg tænkte, at den måske havde været til frisøren. Og så har den fået farvet noget blåt pels, fordi den gerne ville være unik. Må jeg lige se jeres tegninger her? Den er rigtig fed, den der, Tilde. Hvad er det gule på midten af maven? Det er et vinget marsvin med klør og vinger. Den vil gerne lide den. Den blev lidt misundelig på, at papegøjerne alle sammen havde så mange farver. Det ligner lidt en blanding mellem et marsvin, en ule og en rødbede. Vi ses på YouTube, og måske en eller anden dag ude i den virkelige verden, når man må det igen. Hej hej! Vi ses! Det var min første live tegnesession nogensinde. Nu er jeg inviteret til et nyt møde, og jeg tænker, at vi skal tegne endnu et monster. Jeg gør det, at jeg lige om lidt, så tæller jeg ned for 3. I skal alle sammen sige dyr. 3, 2, 1. Sig dyr. En gepard. Giraf. En gepard. Isbjørn og giraf. Det skal vi tegne nu, og det skal jo ikke være helt nemt, fordi jeg ved jo, at I er super gode til at tegne. Jeg kan se det på jer. Og I får 4 minutter. 3, 2, 1. Og tiden er i gang. Jeg kan ikke rigtig finde på noget hele eller. Hvis man ikke kan finde på noget, så kan man altid tænke på nogle forskellige dele af dyrene, som man sætter sammen. Over halvdelen af tiden er gået, der er 1,5 minut tilbage. 3, 2, voila! Det er mega flot. I, kan også, I skal også lige have lov at se min tegning. Kan I se den? Jeg synes faktisk, det er meget interessant, at vi alle sammen har lavet den lange hals. Tusind tak, fordi at I gad at være med i den her video. Jeg bliver i så god stemning af at snakke med jer, også selvom det bare er online. Like lige den her video, hvis du godt kunne tænke dig at komme til et meet and greet i løbet af 2021, når man altså må mødes igen. Jeg tror, at vi skal prøve at tegne de her tegninger helt færdige og gøre dem rigtig fine. Og så logger vi på igen med nogle nye fans, så får de lov at bestemme, hvad der skal ske med tegningerne. Jeg har tænkt mig at tegne en marsvin ule så realistisk, som jeg overhovedet kan. Og for at det bliver lidt nemmere, så har jeg altså lige fundet nogle billeder af en ule og et marsvin på Google, som jeg kan kigge efter. Fordi ellers så kan man altså ikke tegne ting, så de ligner, hvis man ikke har noget at kigge efter. Når man skal tegne realistisk, så skal man ikke tegne så hurtigt, som man gør, når man skitser. Man skal tegne langsommere og mere præcist. Måske har du lagt mærke til, at når jeg tegner, så laver jeg mange sådan nogle skrå streger. Det hedder skraveringer, og det er en måde at lave skygger på. Og det virker bare rigtig godt for mig at tegne skygger på den måde, fordi så når man tegner med sin blyant, så kan man tegne hårdt eller lyst, eller lige så forsigtigt, eller mega hårdt. Jeg tegner med en blød blyant. Det er en 2B blyant. Det kan jeg ikke så godt se, fordi jeg nogle gange kommer til at bide i min blyanter. Og det betyder, at den er blød, så den både kan tegne lyse streger og meget mørke streger. Her kommer den. Et marsvineugle. Eller måske skal vi kalde den en mule. Jeg synes faktisk, den er blevet meget god. Forresten, hvis du ikke er subscriber til min kanal, så gør det lige. Det koster kun et enkelt klik, og så er du sikker på, at du ser alle mine videoer fremover. I mit hoved, så tror jeg, at det her kunne være en sindssygt sej Pokémon eller sådan en tegneseriefigur. Nærmest en superhelt. Jeg kunne godt tænke mig at tegne den sådan lidt i cartoon superheltestil. Det første, jeg gør, det er at lave en skitse med en blyant. Det er sådan, de fleste af mine tegninger starter. Halsen er måske lidt slangeagtig, så den kan godt være buet lidt.
Det næste, jeg vil gøre, er at tegne min tegning op med tus. Og det, jeg bruger til at tegne med, den ser sådan her ud. Hvis du skal søge på det her på internettet, så hedder det en fine liner. Man kan få dem fra alle mulige forskellige mærker. Når man tegner med tus, så kan man jo ikke viske det ud igen, så jeg skal lige koncentrere mig lidt. Det er så mine to tegninger. Jeg synes faktisk, de er blevet ret fine. Nu gør vi det, at vi går online på endnu et møde med en masse fans, og så lader vi dem bestemme, hvad der skal ske med de her tegninger. Hov, forresten, så skal du lige huske på, at jeg deler videoer om fredagen nu, i stedet for om søndagen. Så hver fredag kl. 15, der kommer der en ny video fra mig, som du kan se hele weekenden. Igen og igen og igen og igen og igen og igen. Eller bare én gang. Det er også fint. Jeg har brug for jeres hjælp, og det er fordi, jeg har tegnet to tegninger. Jeg har tegnet den her tegning. Der var nogen på chatten tidligere, som sagde, at jeg skulle tegne en blanding af et marsvin og en ugle. Den er lidt underlig. Og så har jeg også tegnet den her tegning, som er en blanding mellem en leopard og en isbjørn. Så I skal nu bestemme, hvad der skal ske med de her tegninger. Så det er lidt sådan en, min følger bestemmer min tegning. Hvad synes I, der skal ske? Hvad skal vi gøre med den her tegning? Så skal faglægge den med bind for øjnene. Faglægge den med bind for øjnene? Hvad kunne det ellers være? Male den med bind for øjnene. Male den med bind for øjnene? Jeg synes også, du skal gøre det med bind for øjnene og male den. Mener I det? Ja, det skal du. Yeah. Men så skal vi så også vælge den anden tegning. Skal jeg sælge den på den blå avis? Ja. Hvad? Du kan også fremlægge den med blyanter. Tror I, der er nogen, der vil købe den på den blå avis? Jeg ved ikke. Ja, jeg tror faktisk ikke. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Skal vi prøve at sætte den til salg på den blå avis? Hvor mange penge skal jeg sætte til salg for? 50 kroner. Eller 150. Ja, 150. Og det synes jeg, jeg synes 150 er federe. Og så siger vi skal farve den på en eller anden måde. Okay, det gør vi. Vi farver den, så rammer vi den ind, og så sætter vi den på den blå avis. Du skal farve den med et eller andet mærkeligt. Vi farver. Det skal være nogle farverige farver i forhold til, hvad den normalt er. Okay, de forkerte farver, det kan jeg godt lide. Farveblyanter, de forkerte farver, rammes ind, og så putter vi den i på den blå avis. Du kan bare tage nogle farver, så kan du trække 5 tilfældige farver, så er det dem, du skal bruge. Ja. Okay, jeg lukker den her ned nu, så jeg kan tegne. Hej. Ha' en skøn dag alle sammen. Hej. Det er altid jer, der bestemmer, hvad der skal ske. Og i dag har I besluttet, at den her fine tegning, den skal vi prøve at sælge på den blå avis. Nu tager jeg nogle farveblyanter. 3 tilfældige farver. Er den her god? Hvad med den her? Og den her. Det er nogle meget brune farver, jeg har fået valgt. Ej, jeg snyder. Den ene brune ud med måske en blå. Blå, gul og brun. Som altid, når jeg bruger farveblyanter til at farve med, så elsker jeg at blande farverne sammen, mens jeg tegner. Så man bruger den ligesom som sådan en malepalette, faktisk. Der sker altid noget helt særligt med en tegning, når den kommer i rammen. Og sådan her ser min ud. Ej! Det vigtigste, man skal huske, når man skal sælge en tegning, man har lavet, det er lige at skrive en autograf på. Jeg kan godt lide at skrive autografen på bagsiden af tegningen, så man ikke ligesom blander det sammen med motivet. Så det har jeg gjort, inden jeg puttede den ind i rammen. Jeg tager lige sådan et lækkert Instagram-agtigt billede, så den kan komme på den blå avis. Sådan! Nu ligger min tegning på den blå avis. Der er nok ikke nogen, der lige køber den, mens vi filmer i dag, men jeg skal nok fortælle jer det i min næste YouTube-video. Okay, mine venner, vi mangler en sidste ting, og det er, at vi skal male den her med bind for øjnene. Jeg har maling, vand og min tegning. Jeg skal lige have et sidste kig, inden jeg ikke kan se mere. 3, 2, 1. Vi starter med den gule, og så... Det er jo for dumt. Sådan her. Det må være halen. Jeg fandt malingen. Jeg håber, det her det er gul. Tanken var, at det skulle være en gul leopard. Har jeg fat i en farve? Okay, jeg har fat i en farve. Okay, vent. Jeg kan godt huske, den yderste farve er hvid, og så kom sort, og så blå, og så gul. Og så orange. Og så rød. Så må rød være herude. Rød er herude. Sådan her. Åh, nej. Der. Forestiller mig bare ind i hovedet, hvordan det ser ud. Jonas, du siger, inden jeg tegner på bordet, ikke? Jeg tegner på bordet. Jonas! Der. Jo, der er halsen. Og så kommer hovedet herover. Jeg føler, jeg er færdig. Jeg føler ikke rigtigt, jeg kan gøre mere. Her er min tegning. Ta-ta! Seriøst, det her ligner en 2-årig, der har fået en pensel i hånden, og så har skulle male oven på sådan en kopiark. Jeg synes faktisk, det er meget fedt. Jeg synes, det er sådan lidt abstrakt. Jeg skal virkelig vaske fingre, så vi stopper videoen her. Tak fordi du har set med. Husk, at jeg fremover deler videoer hver fredag kl. 3, så der skal du huske at se med. Og næste video, det er faktisk jer, der har bestemt den. I valgte nemlig, at jeg skulle lave en video, hvor jeg laver regnbuemad. Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg skal gøre det, men det kan du glæde dig til at se på næste fredag kl. 3. Så klik på skærmen lige nu, hvis
hvis du vil se en anden video. Du kan klikke her for at se et eller andet tilfældigt, eller klik her for at blive bedre til at tegne. Og så glæder jeg mig til at se dig igen i min næste video. Husk lige at subscribe til min kanal, og vi ses. Hej!